guys, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi lave en lille video, der hedder sand eller falsk myter om kosttilskud og vitaminer. Fordi at ja, af en eller anden grund, så har I gjort mig lidt til sådan en sundhedshelseguru her på kanalen. Og jeg får simpelthen dagligt sindssygt mange spørgsmål til alt det her med vitaminer og kosttilskud. Inden vi går i gang med den her video, så skal jeg lige huske at sige, at den her video, den er betalt og sponsoreret af Bertelsen. Vitaminer, som jeg har vist frem her på kanalen og på Instagram en milliard gange. Det er nemlig de kosttilskud, som jeg altid har taget, siden jeg har været helt lille. Jeg er helt sikker på, at I næsten alle sammen også har stødt på dem i Matas eller på apoteket, eller hvor det nu er, I handler. Alle jeres kosttilskud. Bertelsen Vitaminer er i hvert fald et af de der mest kendte danske vitaminmærker, som bare er kvalitet. Og som egentlig er til at få alle steder i Danmark. Første myte om vitaminer, det er et. Får vi mennesker nok D-vitamin ved at opholde solen, når det er, vi ligger og solbader ved poolen eller stranden? Svaret er faktisk nej, fordi når det er, vi mennesker opholder sig solen, vi er ofte godt smurt ind i solcreme, fordi vi skal jo ikke brænde til solen. Men solcreme gør altså også bare, at det hæmmer dannelsen af D-vitamin i kroppen. Og D-vitamin er sindssygt vigtigt, fordi ellers kan vi ikke optage kalk ordentligt. Og kalk er jo så mega vigtigt for både vores muskler og for vores led, men ikke mindst for vores tænder. Og noget andet ret nørdet, det er faktisk, at når vi rammer 20-årsalderen, så begynder vores krop faktisk helt automatisk at gå og afkalkulere sig selv. Og derfor så mangler de fleste af os faktisk kalk. Så et sindssygt godt tip for mig er, at jeg spiser kalkpiller sammen med D3. Så er du ligesom sikker på, at du både får nok D3-vitamin og du får kalk, og det bliver altså sindssygt godt optaget, hvis du tager det sammen. Myte nummer 2. Kommer fiskeolie omega-3 egentlig fra fisk? Svaret er faktisk nej. Alle de her gode ting, som vi har brug for, at det ligger faktisk i algerne, som er i havet. Men det er jo fisken, som svømmer rundt derude og ligesom spiser de her alger, og derfor får man så alle de her gode omega-3 fedtsyre fra fiskene, fordi de indeholder alger, hvis I giver mening. Men Bertelsen Vitaminer har altså lavet et sindssygt rent produkt, som også er vegansk, omega-3. Og grunden til, at de er rigtig gode, det er selvfølgelig, fordi de er rene, men også fordi, at det er taget direkte fra algerne, så vi har så sprunget fisken over, så nogle gange godt kan indeholde en masse tungmetaller. Og det er også derfor, nogle gange, så kan I finde i supermarkedet noget fiskeolie til 10 kroner, hvor en god fiskeolie også godt kan komme op og koste 150 kroner. Så der er altså kæmpe, kæmpe forskel på de her omega-3. Og den her, som også er vegansk, den kan jeg sindssygt godt anbefale. Hvorfor omega-3 er vigtigt lige hurtigt, det er simpelthen for vores hjerne og vores hjerte, vores syn. Også en hel masse andre ting. Jeg startede med at tage omega-3, fordi jeg virkelig kunne koncentrere mig. Jeg havde besvær med sådan at holde fokus og sidde foran computeren i rigtig mange timer uden at blive træt. Og så den her tørhed i hud over negle og sådan. Myte nummer 3. Et større glas med vitaminer er lige med også flere vitaminer for pengene. Svaret faktisk nej, og det er lidt skræmmende nogle gange. Men der er altså rigtig mange vitaminfabrikanter derude, som sælger de her store glas med megapiller. Og det kan godt være, at det ser vildt billigt ud, når man sådan kigger på det ydre. Men man skal altså lige huske at læse det, der står med småt, og så kigge på indholdsstofferne. Fordi de her vitaminpiller kan altså være fyldt med alle mulige fyldstoffer, som i virkeligheden slet ikke er gode for din krop. Det er altså derfor rigtig vigtigt, at du kigger på, hvor mange milligram, eller hvad det nu er, der er af lige præcis vitamin, som du går ud og køber. Er det C-vitamin, så nytter det ikke noget, hvis 95% at pillen består af mulige fyldstoffer. Så kig altså på mængden af vitaminer, det du skal bruge i produktet, før du køber det. Og det gælder næsten ligegyldigt, hvilke vitaminmærker du går ud og køber derude på markedet. Så kig altså lige bagpå, hvad der står på spot. Myte nummer 4. Du sover bedre, hvis du spiser magnesium. Svaret er ja, det gør du faktisk, fordi at magnesium har den her fantastiske indvirkning, der gør, at det får din muskler til at slappe af. Så hvis du er rigtig stresset en periode, du ligger og bider tænderne sammen, eller du har været ude at træne rigtig meget og presset din krop, så gør det altså, at musklerne slapper bedre af. Så når du tager magnesium, så får du altså musklerne til at slappe bedre af, og slapper musklerne bedre af, jamen dermed så restituerer kroppen også meget bedre, og du får en meget bedre søvn, og du vågner frisk og udhvilet. Så det kan jeg virkelig anbefale. Jeg bruger det selv i de perioder, hvor jeg er lidt stresset, eller hvis jeg træner og giver det lidt for meget gas. Så er vi nået til sidste myte på programmet. Yay! Jeg har glædet mig rigtig meget til det her punkt, fordi det er nemlig til jer migrænepatienter derude, inklusive mig selv, kan man forebygge migræne med vitaminer. Det kan du, og det lyder måske næsten lidt for godt til at være sandt, men hvis du spiser magnesium sammen med B6, så kan du også forebygge din migræne. Selvfølgelig så skal du finde ud af, hvad stammer din migræne af. Hvis det er spændinger, som min er, så er det klart, så det måske magnesium i sig selv, man skal være god til at tage om aftenen. Kommer din migræne via kost eller hormonel, jamen så skal du selvfølgelig finde en anden løsning for dig. Det kunne eksempelvis være akupunktur, det er også sindssygt glad for. Men har du en lille idé om, at de migræner altså kommer af muskelspændinger, så kan jeg virkelig anbefale jer at tage B6 sammen med magnesium. Og hvorfor de skal tage sammen? Jamen det er simpelthen fordi B6 hjælper kroppen bedre til at optage magnesium. Og det kan man altså tage forebyggende. Og når du så har de her migræneanfald, jamen så anbefaler man så, at man øger dosis lidt, indtil migræneanfaldet er forsvundet. Det er virkelig guld værd, guys.
Men guys, det var faktisk alt for nu. Jeg håber, I synes, det var sjovt at se med på den her lille vitaminvideo, og jeg håber, at I blev klogere. Har I nogle spørgsmål eller kommentarer, så smid endelig noget, for jeg elsker at høre fra jer, og jeg elsker at hjælpe. Også hvis I sidder med nogle andre spørgsmål eller problematikker i forhold til vitamin eller kosttilskud, så vil jeg vildt gerne hjælpe jer. Jeg har et stærkt bagland her fra Bertelsen, som også rigtig gerne vil hjælpe med at svare på spørgsmål angående vitaminer, så fyr endelig løs, hvis der er noget, I kunne tænke jer at blive klogere på. Så er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi du så med på den her video, og jeg håber, at vi ses til Guldtuben forresten. Det kunne være så hyggeligt at sige hej til jer. Kom endelig hen og sige hej. Det bliver så glad for. Og ellers, ja, subscribe på kanalen og giv den her video et like, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Det bliver vi sindssygt glad for. Og ellers så må du bare have det fantastiske, det er, at vi ses igen i næste video. Ciao!